velkommen til den første video af flere i Mazurka 2019. Et nyt projekt, hvor vi vil gennemgå en masse forskellige ting, man kan gøre i sin mazurka. Mazurka er en meloditype, der findes rigtig mange forskellige mazurka-melodier, men i Danmark bruger man af en eller anden grund ikke ret meget forskellige mazurka-variationer, så derfor så danser man egentlig ikke så meget mazurka, der bliver ikke spillet så meget mazurka, fordi man ikke gider danse den samme igen og igen. Jeg synes, man skal betragte mazurka som en rytme, og det giver jo mulighed for at lave alle mulige forskellige ting. Der findes selvfølgelig nogle bestemte mazurka-danse, der passer til en bestemt melodi, men der findes også rigtig mange forskellige ting, man kan gøre i sin mazurka-rytme, som kan gøre en mazurka rigtig spændende og legende at danse. I den første video her, der vil jeg gennemgå mazurka-trinnet. Og mazurka er en 3/4 musik, så trinnet består af 3 dele. Det første, der er i trinnet, er, at man flytter foden frem, og sætter den anden til, og venter. Så man siger 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Der kommer et lille stykke musik, så danser jeg på den måde. Det næste, der kommer på lige, det er et lille hop. Jeg kunne næsten ikke lade være med at lave sådan en lille vip, men nu laver jeg det til et lidt større vip, næsten et hop. Så det kommer til at se sådan her ud. En samle hop, en samle hop. Ja, I får det med musik til os. Så det sidste, der skal ske, der hvor vi nu har et ledigt slag i musikken, altså på 60-slaget, er, at man skal svinge det løse ben. Og hvis jeg skal sige det sådan helt langsomt, man kan også gøre det næsten uden sving, men i den her gennemgang af mazurka-trinnet, der laver jeg det med det helt store mazurka-sving på. Så kan man altid pille en lille smule af det, der hvor det passer godt i forskellige variationer. Det er, at man siger frem, samle, og så skal man løfte knæet op, sparke lidt frem, og ind mod sit eget skidteben med tånæsen pegende på gulvet. Ja. Det gør jeg også lidt med musik til, så I kan se det. Så det kan man også gøre med en partner. Det gør man jo som regel, når man danser. Og når man gør det her parvis, så starter man altid med udvendig fod, så jeg skal blive ved med at starte med den venstre, som jeg er begyndt på. Den starter med den højre. Vi tager lige en tur på den måde. Selvfølgelig kan man også danse mazurka med det andet ben. Det kommer vi til lige så snart, som vi kommer i gang med de forskellige variationer, hvor man skifter ben undervejs. Det er ikke meningen, at man skal bruge det samme ben hele tiden. Tak for i dag. God fornøjelse.